snart er fjernsyn for dig. Dejligt. Jeg er i gang med at række en 75'er fra en Tudor Drop op. Og foran mig her, der har jeg selvfølgelig harpunen. Jeg har spyd. Jeg har sat spydspidsen på ud for enden. Jeg har linen, bungeen, nogle klamper. Og det er det så en klempertang. Det er det, der er nemmest at bruge, men jeg kan også bruge en anden stærk tang. Det jeg starter med, det er, at jeg sætter linen fast til spydet. Så jeg tager en af klamperne, for at føre på linen. Jeg kører igennem hullet her, nede for enden. Jeg kører den på klampen igen, så jeg får lavet en løkke. Så det er vigtigt, lige præcis her, det skal man være opmærksom på. Det er vigtigt, at man ikke får sat, ligesom man ikke får sat klampen for langt nede, men heller ikke må sætte den for højt oppe. Selvom for højt oppe, så kan man ikke få sat sin harpun wishbone'et fast oppe i hakkerne. Og selvom for langt nede, så vil den komme ned i løbet og irritere for meget. Så lige der i midten, det er rigtig godt. Man kan vælge enten at sætte den her, eller man kan også vælge at sætte den her, hvis nu man ved, at man vil komme at bruge den første hajtand. Næste jeg gør, det er, at jeg sætter spydet ned i harpunen. Så den her harpunen har et lukket, en lukket muskel. Så først igennem muskel heroppe, ned under elastikken, og så ligger ned. Så kan man have ned, og så klik. Så ligger linen heroppe. Så nu kører jeg linen ned igennem den revne, der er der. Herned, tager jeg fat i modhagen. Og så op igen langs røret. Og nu skal den så sidde fast heroppe. Men før jeg gør det, så skal jeg lige sætte en bungee på. Sådan så at den er nemmere at få sat op, når man er i vandet. Jeg sætter den på og kører den ned her først. Sådan der. Jeg vil gerne prøve at have min bungee så sidde cirka her. Sådan så der lige er et stykke op til, hvor den sidder fast, men der er et rimelig langt stykke ned til, hvor jeg aftrækker. Og så kan det være en god idé at gøre det, at man simpelthen binder en knude lige her, sådan så at den har et større stykke, den kan arbejde på. Så det er bare en almindelig killingknude. Det holder fint. Der. Så kører jeg den rundt om en lille gang. 7-8 gange, hvis jeg kan det. Og nu kører den så igennem heroppe igen. Kom. Okay. Så gør vi det, at vi tager den ned på modhagen igen. Og så kører den op her. Så skal den op igennem her. Men før jeg gør det, så sætter jeg lige klampen på igen. Så klampen på, og så ind igennem. Sørg for at komme udenom linen, selvfølgelig, så ikke for den fanger. Så strammer jeg den så meget, som jeg har lyst til den. Så sikrer man den op, fint op i toppen, og den sidder fast ned mod hænen. Og så behøver den ikke at sidde særlig stram. Det er godt nok, at den bare sidder lidt, sådan så jeg ligesom kan fornemme, den er der lidt, men det behøver ikke at være meget stram. Det gør det bare sværere at spænde den op til sidst. Og så er det simpelthen bare at sætte den på her på toppen. Så klemme den sammen. Når man så klemmer den sammen, så klipper man selvfølgelig den ekstra overskudende line af. Vil du lave close-up på det?
det. Og så er vi klar.